I denne lille videosekvens, der vil jeg prøve at forklare forskellen på opstillingen med jernene og driveren. Det er sådan, at vi ændrer nogle små parametre i opstillingerne, men det gør altså, at vi finder og får de optimale muligheder for at få bolden så godt afsted som overhovedet muligt fra tiestedet. Kort beskrevet med jernopstillingen, som I ser foran jer på skærmen her, så har jeg bolden placeret ud fra klokken 6 hernede. Jeg har bolden midt mellem mine stands, og så har jeg vægten placeret henholdsvis 50% på højre og 50% på venstre. Men det, der påvirkes mest i opstillingen med driveren i forhold til jernene, det er det, man kalder svingcenteret. Og svingcenteret, det illustrerer jeg her med den her grønne pil. Det er også brystbenet, der ligesom afgør det. Det, der er forskellen, og det som I sikkert har hørt, det er, at når man slår med driveren, så vil man gerne slå op i bolden. Det vil sige, at man vil gerne ramme bolden på vej opad med køllen, hvor med jernene, i og med at vi slår en lille tøf en gang imellem, jamen så rammer vi bolden på vej nedad. Hvis vi prøver at tage opstillingen med driveren en gang, så vil jeg allerede kunne se, at der er sket noget i opstillingen. Der er sket det, at jeg har flyttet min boldplacering ud på indersiden af min venstre fod. Det gør nu, at bolden, den i stedet for at være ud for klokken 6, den er en lille smule før klokken 6 hernede. Men den største ændring, det er mit svingcenter, igen illustreret ved den her grønne pil. Nu har jeg altså flyttet mit svingcenter. Jeg har tiltet en lille smule i overkroppen, og det gør altså nu, at mit svingcenter, det er ud for klokken 5:30. Måden I gør det på, når I står enten over på driving range eller når I er ude at spille, det er at få fornemmelsen af med øjnene, at I kigger på bagsiden af bolden. Mange de har en tendens til, når det er sådan, at de står med jernene, som I kan se over på venstre side, så har man en tendens til, og man skal selvfølgelig med øjnene kigge lige ned i bolden. Men prøv en gang, når I står over på rangen og skal slå bolde, altså at kigge ind på bagsiden af bolden, så vil I helt automatisk tippe, sådan at svingcenteret igen, det rammer klokken 5:30. Prøver vi en gang at kigge på svinget, og sætter vi vores klokke ind igen, sådan her. Jamen, det der så vil ske her, det er sådan set, at svingcenteret det står meget stille. Det vil sige, når jeg kommer ned i boldtræffet, som er her, jamen så har jeg stadigvæk mit svingcenter, altså den her grønne pil, den har jeg nu pegnet herover omkring klokken 5. Og det sikrer mig altså, som I kan se her, at jeg rammer bolden på vej opad. Det vil sige, boldflugten, den vil starte relativt højt. Og det der med boldflugten, det er jo en af de spørgsmål, jeg får rigtig tit. Er der forskel på at slå en høj boldflugt og en lav boldflugt? Mange de ønsker jo en lav boldflugt, fordi så føler man, at bolden den triller længere. Men det er nødvendigvis ikke altid tilfældet, og den eneste måde, jeg kan illustrere det på, det er altså ved hjælp af vand. Det jeg prøver på at illustrere her, det er, at vandstrålen i det her tilfælde, den starter sådan nogenlunde her ved 0 grader, eller ved vinkelret. Og det jeg så prøver, hvis det er, at vi sætter videoen til at køre, det er simpelthen, at jo mere jeg tipper vandslangen, så prøv at lægge mærke til vandet hernede, så flytter det sig altså ud af. Det vil sige, at det nødvendigvis ikke er en flad boldflugt, der er det bedste, men optimal boldflugt, den ligger altså med det, man kalder en 12-14 grader i launch angle, eller i udgangsvinkel. Hvordan får man så testet det? Jamen, det får man testet ved, at man booker en driver session ved Jakob, og så får man simpelthen testet sin driver der, i forhold til, om den har, altså vandstrålen eller boldflugten, har den optimale udgangsvinkel, enten med den grønne her, eller med den røde pil. Det jeg så kan hjælpe jer med fremadrettet, I kan se her, hvordan den flytter sig, og hvordan vandet dernede. Når jeg flytter vandstrålen fremad, jamen så flytter vi altså vandstrålen fra den grønne pil, og helt ud i den røde pil. Og den afstand, der ligger her, jamen, imellem de to pile, den har man altså også ude på banen. Så frem for alt, så booker man først og fremmest en lektion ved mig, hvor man ligesom får opstillingen her clearet af, og får sig sikret, at man, når man stiller op, så har man altså brystbenet mellem klokken 6 og klokken 5. Man har boldplaceringen ud for indersiden af sin venstre fod,
Og når man så svinger, som kommer her over på højre side, så sikrer vi os hele tiden, at brystbenet det peger det rigtige sted hen, og vi får den rigtige udgangsvinkel på slaget. Viser det sig så der, at køllen den måske ikke er optimal for dig, jamen så kan man efterfølgende booke en lektion hos Jakob, og så vil han via hans launch monitors kunne vise jer, eller give jer et eksempel på den optimale driver, således at I får den optimale vandstråle, når I er ude at spille. Så rådet herfra, det er altså, når I er ude at spille, så få fornemmelsen af, at man med øjnene ikke kigger lige ned på bolden, men at man kigger herind på bagsiden af bolden, eller ned mellem køllehovedet og bolden, så sikrer det os, at vi er tiltet en lille smule i overkroppen med de her 2 blå pile, og så sikrer det os, at vi får bolden op at flyve. Prøv det, ellers så book en lektion, så ses vi på Driving Range.